du er en underlig en. Charlotte, du er bryderplettet. Nej. Du får den lige via Bluetooth. Bluetooth. Og Bluetooth. Det er sådan, det bliver min far har set. Må du se. Hvorfor skal det være så tæt på hovedet? Bare så vi sidder i sådan en fin stilling, gør vi ikke det? Jeg vil ikke sige, at det lyder lort, som man siger. Når jeg snakker på en video. Jeg tror, det kan man heller ikke høre det der. Hej, Gud. Kom så. Sæt. Du skulle ikke engang tøj nu. Sæt. Hvorfor du lyder til ham? Det er godt nok tøj. Du har bare en kun med en, eller måske ikke den der. Har du spærret for mig? Altså, hvad gør du? Ej, I må ikke tage en anden på babelutterne. Så, I må ikke tage en anden på babelutterne. Er du ondt? Ikke tage en anden på babelutterne. Og du skal bare ind i kameraet. Hvornår finder du mig? Nu. Hvorfor kan min telefon ikke suge? Og nu skruer jeg helt op for lyset. Nå, det er for den knap ikke virker, sgu da. Hej. Der er nogen, der ikke er så glade for at blive filmet her i dagens Danmark. De er ikke med på noget sjov. Nej, de vil ikke blive spillet. Det kommer på nettet. Kommer på nettet. Det kommer på nettet. Det kommer på nettet. Det er ikke sjovt.